Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg spille flip. Til dem, der ikke ved, hvad flip er, det er sådan, der er en, der laver et trick, så skal den anden også lave det. Hvis han ikke kan det, så får han et bogstav, og det er til F-L-I-P. Nu. Jeg glemte lige at sige, den, der taber, skal have et røvspark, og dem, der ikke ved, hvad et røvspark er, det er en skal stå sådan her, og så den anden skal skyde en bold, og måske så hårdt han vil. Og det er min tur først, så jeg vil gerne stå på hænder, og så skal Tristan så lave det bagefter. Så er det så... Jeg kommer til at sige Tristan. Nu skal jeg gøre det samme, som han lige har gjort. Ja, den var så ikke så god. Nu er det mig, der bestemmer, hvad Felix er. Altså, jeg vil sige, den er faktisk fin. Den er fin. Han ved ikke, hvad han laver. Bro, det skal ikke lave. Okay, skal den landes? Altså på en måde. Bare gør det så godt du kan. Altså tæller det, hvis jeg glider ned? Nej, så tæller det ikke. Så skal lande? Ja, han skal lande. Han landede? Så er det... Nej, så er det mig. Ja, det er dig. Sorry. Nu skal Felix bestemme, hvad jeg skal lave. Nej, nu skal jeg sige sådan. Lave et sideflip. Nej, det kan jeg ikke engang. Lave et backflip. Du kan prøve. Ej, jeg bare kan lade den. Nej, men du kan bare prøve. Jeg skal nok sige, hvad det er bagefter. Bare prøv. Og lave et sideflip. Det kan du. Du laver helt til en araberspring næsten. Så jeg vil gerne lave en værme. Ja, Du kan ikke finde til at lave den. det er bare det eneste, jeg kan finde ud af. Er det dig? Okay. Nu skal jeg lave en værmel som Felix. Jeg får den ikke nok. Jeg får den nok ikke god. Den var faktisk fin nok. Den er korrekt, ikke? Ja, Nu skal jeg lave noget Felix, skal lave. du skal ikke lave varvelænder. Altså, jeg skal nok prøve. Nu skal Felix lave det. Jeg skal nok prøve, men altså... ja, bare ryge, han får den ikke. Altså, jeg kan ikke. Han kan ikke. Han tør ikke. Altså, det kommer til at være fucking sjovt. Han fælder fucking hårdt. I skal Kom nu, Felix, ikke være bange. Jeg var... Bro, han kan ikke. Jeg kan ikke. Det er fint. Det er F til Felix. Ordet er flip, så den er først på F-L-I-P har tabt. Ja. Men så mig. Ja, vi glemmer meget. Du må godt lave en forlænder. Ja. Jeg tror, han laver en forlænder. Se om man kan finde ud af det. Det er fint, du prøvede. Nu skal jeg gøre det samme som Felix. Du skal lande. Jeg skal lande, fordi jeg er jo så meget på. Så står der Vesteren. Jeg gør lige herovre. Det er min lykkesyn. Ja. 3, 2, 1. Ja, så det er stadig der. Nej. Altså, jeg er der ikke ved, hvad det der det hedder, så hedder det et sideflip. Han kan heller ikke lave det der. Jeg kan ikke. Det er L til Felix, du skal bestemme, hvad jeg skal lave. Så Felix har FL, og jeg har ingenting. Fordi jeg har godkendt det. Altså, det skal jo heller ikke være et eller andet i luften, Felix. Det er en form for at stå på hænder. Han kan ikke finde ud af at stå på hænder. Det er på en anden måde. Nå, ja, okay. Man skal gøre sådan her. Men... Ja, for jeg tror ikke, du skal forklare det. Den tror jeg godt, jeg kan. Du skal bare ned. Ja, man skal ned på knæ, som Felix gør, så skal man op på hænder. Prøv at gøre det igen, Fe. Sådan. Men hop ned på knæ og op i hænder. Ja, det skal jeg nok gøre. Og man må ikke hoppe. Man må ikke hoppe. Man må godt hoppe sådan her, og så... Nej. Altså, det eneste du må, det er, at du må... Det første, jeg må godt gøre sådan, ja, ikke? Ja, okay, jeg har forstået det. Du må godt gøre sådan her. Du må godt slå kameraet sygt bare. Ja. Jeg skal bare lige vise mig, ja, det gjorde. Han holdt lige kameraet så godt. Ja, den er også fin. Ja, det er dig, der sidder der. Ej, jeg gider ikke have lave det. Halskro. Jeg kan nok ikke. Kun en gang. Altså, jeg kan godt prøve. Jeg har aldrig prøvet det før.
Det der var bare et teglflip. Nej, bro. Det der hedder en fucking halsskru. Han ved ikke helt, hvad det er. Det ligner bare et teglflip. Nej, du laver en forlænder med en skruing i. Jeg har bare... Altså, jeg har ikke lavet en i en måned. Hold kæft, det var skævt, Kenneth. Nå, og han har ikke kendt ham noget om Felix. Felix, skal du bestemme noget. Han er F-L-I. Et mere, så får han den der skumbold derovre i røven. Kom nu, Fie. Ja, jeg bestemmer selv for hurtigt at skyde på ham. Tesla kan skyde rigtig hårdt. Jeg kan ikke skyde hårdt. Jeg skal fint nok. Ikke med en skumbold. Kom nu, bare lav et eller andet. Altså, det skal jo ikke være et eller andet i luften, skal lige huske. Araberspring. Selvom der ikke ved, hvad araberspring, så kan I lige kigge på ham og... Jeg vil ikke engang selv så god. Et araberspring er for eksempel, du laver en... Man laver en varmel, man skal bare lande. Og så skal man lande sådan der med fødderne så. Men Felix kan stadig ikke finde ud af det, selvom han... Og jeg skal lige prøve at lave et bedre et. Ja. Nu skal jeg lave det som Felix. Jeg ved ikke, bedre til araberspring end mig. Jo, det er. Den er... Ja, den er fin. Yeah. Altså, jeg får... Den skal jeg lave igen. Nej! Jeg giver mig den. Det kan man heller ikke, tror jeg. Ej. Jeg tror, han får et røvspark lige om lidt. Vent. Jeg er på FL. Ja, så hvis du misser nu, så får du et røvspark. Nej, det er FLIP. Nej, du har FLI. Nej, jeg har kun FL. Nej, du har. Du fælder baglænder, halskro, sideflip. Nej, jeg har ikke følt med. Det er ikke fedt. Altså, skal jeg tror ikke engang, han kan. Skal jeg lande sådan her? Nej, og jeg prøver at holde kameraet. Du skal lande på ryggen. Ja. Sådan der. Og så skal du lave sådan... Ej, skal jeg lande på benene? Backflip. Og du må jeg godt lande på knæene? Må jeg godt lande på knæene? Nej, det må du måske ikke. Det er bare svært. Det er bare sådan set, altså, jeg tror godt, de vil se, at der er en, der får et røvspark. Han fælder den. Hold kæft, du er dårlig. Okay, han fældede den. Kan du lige gå over og hente den der? Altså, er det her? Du skal lige hente den der. Du går i trampolinen? Ja, bare lige hente den der skumbold. Nu går Felix ud, han er pisse langsom, og henter den der skumbold derovre. Og så skal jeg skyde den på Felix. Fæ her! Det er lidt svært at krig med ingen. Kom! Du skal ikke skyde over. Er du klar? Nej, jeg står her. Nu skal han stå. Hvis jeg ikke rammer, ikke? Må jeg godt kaste? Ja, men til den, du skal jo ramme. Ej, jeg skyder bare, fordi altså... Du skal ramme her. Altså, det er lidt svært, når man... Du skal ikke efter hovedet. Når man både skal... Er du klar? Er du klar? Bolden er her. Jeg skal skyde den på Felix. Jeg går efter dit hoved. Nej! Okay, undskyld. Du var godt for den snille kun. Den snille kun. Det kan stadig. Jeg skal lige gå efter ham. Jeg har lort det skud. Nu kaster jeg bare. Det er lidt svært. Ej, bro, kaster også pisse ud. Ej, bro, du skal ikke sigte hovedet. Jeg går ikke efter hovedet. Er du klar? Ram Felix i røven. Ej, du må godt skyde. Det der gør ikke ondt. Du skal skyde, sagde jeg. Jeg ramte ham lige i nakken. Du skal skyde. Ny runde. Det er helt det samme. Over det igen. Fordi du må gerne starte med at lave et trick. Nu håber jeg. Bare lav et eller andet. Det behøver ikke være svært. Altså, nej, jeg siger, man skal stå på hænder i 5 sekunder. 5 sekunder? Det tror jeg ikke, jeg kan. Man har 2 forsøg. Nej, man har et. Men jeg ved ikke, det skal være sjovere. Men hvis jeg ikke Skynd dig nu! Hvis jeg ikke kan det, så er det Tristans tur. Ja, det er stadig min. Jeg skal stadig lave den. Så er det sådan fælder den. Det var kraftedeme dårligt det der. Hvor mange sekunder? Jeg tror, det er 3. Jeg tror, det er 2. Ej, det var 3. Skal jeg gøre for lang tid skulle jeg gøre det? 5, men du må godt bare lave et andet træk. Jeg kan jo ikke gøre det. Du må godt bare lave det. Du skal også lige kunne se mine hænder. Skulle man gøre sådan her? Og så 5 ja, men du må også godt lave noget andet. Jeg prøver bare. 1, 2, 3. Så er det min tur. Er den godkendt? Nej, det var kun 3. Nej, det er min tur igen. Nej, det er mig. Nej, du har lige bestemt, du skal bestemme. Nej, du bestemmer selv, om du vil det der. Ja, han er lidt gakkelig kuk. Jamen, hvis jeg fejler, så er det din tur til at bestemme en trick. Ja, og det er nu min tur, fordi jeg... Jamen, du har lige valgt det der trick. Nej, det var dig, der valgte det.
Jamen, så behøver du ikke at lave det. Det er min tur, folkens. Ja. Det skal jeg jo lave. Det vil tage os. Jeg laver bare lidt. Skal den ikke kuppen? Jeg er stadig pisse dårlig til sådan noget. Ja. Jeg er dårlig til alt der. Skal vi se, hvor dårlig han er? Ej, men jeg er så dårlig. F. Hvis jeg skal lande på ryggen. Jeg har F. Ja. Ja, jeg har lige fået F. Jeg kunne ikke 5 sekunder, jeg kunne kun 3, tror jeg, 2. Kom nu. Bare land på ryggen. Helt ligesom en backflip, bro. Du lander på røven og kun røven. Ja, nej, det må du også ikke. Jeg tror heller ikke, du lader mig. Nej. Mig og Felix har begge F. Nu skal han lave et træk, og jeg skal lave et træk. Jeg skal ikke gøre det samme som Felix. Lav nu et. Bare lav en forlænder, hvis du kan. Lav en forlænder. Nej, bro. Du hopper som en kænguru. Du lavede fucking bare en. Men bro, det er ikke engang en vildt god ting. Og så den her, du skal have stræk ben. Ja. Så du skal have sådan strækte ben. Ja, okay. Det var faktisk god. Ja, den var god. Det er mig. Nej. Jeg kan bare lige sige, at det er lidt sjovt for jer. Og så er der en backflip, fordi det kan Felix stadig ikke finde ud af. Altså, jeg vil stadig prøve. Hold kæft, du er dårlig, Felix. Så der spiller vi 1 til røvspark. Ja, vi spiller om 1 til røvspark. Så kan jeg se, om vi kan finde et eller andet. Fail. Jeg har de vingummier, der... Så hvis jeg skal tage 6 af de her vingummier på samme tid. Hvorfor snakker du om vingummier? Kom nu bare. De der sure. Nå, Fej, det er til kanalen. Vi skal jo ikke snakke om slik, altså. Han tænker kun på at fylde sig selv. Nej, kom nu. Og det var så meget godt. F.I. til Felix. Nej, F.L. Nu er det dig, der skal lave noget, jeg skal. Nu er det dig, der skal lave noget, jeg skal. Lav nu noget, Fej. Ej, Fej, det er meget bedre, når man sidder nede, så skal de se meget mere. Og det er lige fundet af, for at gøre dum. Jeg siger lige, Felix her, han er mega dårlig. Åh, pølse. Hold kæft, han er ringe. Hvad var det overhovedet, du lavede? I got it. Bare sid nu, okay? Det er meget bedre. Nu skal jeg lave en forlænder som Felix. Så er det ikke engang kunne finde ud af. Jeg tror, man har en god vinkel. Hvis vi er dårlige optagelse. Det tæller ikke. Jeg landte på fødderne først. Det er FL. Jamen, det tæller heller ikke med mig. Fint. Nej, det er dig. Ja, altså. Nu laver jeg bare til dig, hvis du skal være sådan her. Ej, lad nu være. Så... Tag dit der skub. Ja. Hvorfor skal jeg lave sideflip? Fordi du gør meget svær en. Eller det var ikke engang svær. Det var de fælder. Ej, det her. Kæft, du er dårlig. Jeg lander på nakken. Kom nu, for helvede. Kom nu. Kæft, du er skid, mand. Det er din tur til at bestemme, når jeg skal. Du har F, L, I. Du mangler. Nå, du skal ikke tage den ned. Vi skal jo bruge den, din dumme pop. Nej, det er dig, der skal gøre noget, jeg skal. Nu ser vi lige for dårligt Felix, han er igen. Jeg siger 4 sekunder. 4. 5 sekunder. Nej, jeg siger 3. 3 sekunder hvad? De ved ikke, hvad du snakker om. Du siger bare 3 sekunder. Altså på den her måde. Hvad skal jeg stå på tænder i 3 sekunder? Der var 3. Hold kæft, han er... Altså, er du ordblind? Nå, det er ikke noget med ordblind. Bare kom. Skal jeg bare gøre det i 3 sekunder? Nej, bro. Jamen, du skal gøre det der. Fint, du kører sådan der. Nej, du må ikke hoppe i den. Fint. Må jeg godt gøre sådan her også? Altså, når du sætter af, må du godt. Du må bare ikke hoppe før. Det var en træer. Nu ser vi lige den træer. Fældig. Fint, så laver jeg bare en backflip. Nej! Ja, du har lavet backflip. Så får jeg lidt til røvspark. Lav en halvsko. Fordi du har lavet backflip. Og du kan faktisk bare lave backflip og halvsko. Og så hvis du skal være sådan der. Ja, fint. Du kan ikke nå noget, fordi hvis du fælder den her, så er det tabt.
Jo, du er FL i DS. Så fordi Felix var rigtig dårlig. Hallo? Jeg tør ikke. Hvad laver du overhovedet? Jeg tør ikke. Felix, tag lige kameraet. Jeg kan løbe ned og hente på den. Skal vi lave sidst 1 til røvspark? Kan vi ikke lave et andet end røvspark? Det går pisse nas. Du også bare gøre det med fodbold. Nej. Tag bare en skumbold. Altså, vil du kaste, eller hvad vil du? Jeg skal lige se, om det virker. Kan I se noget? Tror du overhovedet, de kan se? Det tror jeg godt. De kan ikke se. Okay. Nu skal jeg kaste den her på Felix. Kaster du til der ikke hovedet? Det er min nummer. Men... Jeg ramte ham kun i ryggen. Altså, hvorfor? Jeg rammer ham nu. For helvede! Nå. Og kæft, han er grim. Jeg fik den ude. Kæft, han er grim. Jeg skal lige få en dårlig op til. Nej! Eller! Ja, det er derfor, jeg til stikbold. Så er det sgu nu, vi skider på Felix. For helvede! Jeg ved ikke, jeg lige har rigtig dårlig vægt. Men jeg dør. Han er rigtig dum. Hej. Hej. Er det fint? Du skal jo ikke bare sige hej. Sig noget. Du skal like og subscribe. Hej.